Vi er jo et blandet ægteskab med Luciano og tysker, så vi har længe været klar over og orienteret os imod, at vi gerne ville til Sønderjylland. Så stikker min søster hovedet ind ad vinduet en dag hos mig og siger, ved du hvad, Niels har været på refugium i Løgumkloster, og det skulle være meget hyggeligt, og jeg havde aldrig hørt om Løgumkloster. Men det var faktisk sådan, vi kom på den tanke. Jeg var inde og se på Løgumklosters hjemmeside. Jeg synes, det så fantastisk hyggeligt ud her. Så tog vi herover. Vi fik kaffe med en af dem, der bor her. Folk er super venlige her. Og så vi også, at der var et fantastisk kontorfællesskab lige ud til skoven. Altså som tosproget familie, dansk-tysk, var det jo rigtig vigtigt for os, at Stine havde mulighed for at komme i tysk børnehave og også i tysk skole. Og der fandt vi jo en helt fantastisk institution, hvor de kun er 11 børn i aldrene fra vuggestue op til børnehave. Og det gør, at der kommer en nærmest en familiær relation mellem børnene, som afspejler den måde, hele kulturen er herude på, hvor dansk og tysk går hånd i hånd med hinanden. Naturen herude, den betyder helt utrolig meget. Jeg vil faktisk sige, at den giver mig det, der svarer til en ekstra arbejdsdag om ugen i ro og i energi. Og det er simpelthen fordi, at stenalderhjernen, den skal ikke bruge en masse kræfter på at sortere i overflødige indtryk. En ting, som jeg synes er helt fantastisk, det er nærheden til naturen. Jeg kører selv mountainbike og har savnet cykle i skov. Her er vi så tæt på naturen, at vi til daglig også i middagspausen der kan løbe en tur i skoven eller cykle. Scandinavian Language Service beskæftiger sig med oversættelse. Vi har kunder både i Danmark og Tyskland, og med flytningen til Løgumkloster oplever vi, at vi kommer meget tættere på kontinentaleuropa. Vi er meget tæt på Fyn, Jylland og hele Nordtyskland. Vi har oplevet en fremragende service af Tønder Kommune, både med hensyn til at finde arbejdskraft, lokale og at få hjælp med nogle praktiske ting. Det helt fantastiske herude, det er, at arbejdsliv og familieliv det går op i en højere enhed.